Vi alle samlet her i dag. Spurgt for at mindes Amandas blyant. Jeg har den da lige her. Kom med den. Hvad har du så nu, hva? Lad os komme videre med det, vi var i gang med at sige. Vi starter med talerne. Du begynder. Skal jeg starte? Jeg kan lede nu. Nå, så dig, du starter. Okay, så man gør det der. Jeg vil gerne starte med at sige, at du er fandme god. Det var du. God blyant. Ja, og så at husk på for mig på Facebook og alt det der. Så har jeg bare for mig mange følgere, fordi jeg har bare 30 følgere. Så